dag skal vi lave noget om qigong, organ-qigong for nyremeldingen. Og sidste gang lavede vi for immunforsvaret, og der glemte jeg at fortælle jer noget omkring... jeg fik sagt, at nyreenergien og moderenergien til vores immunforsvar, altså den, der er grundenergien og giver energi til alle andre mediciner i kroppen, det er den energi, vi er født med, når vi bliver født, og som vi får mindre og mindre af i løbet af livet, og når der ikke er ny energi nok, så dør vi. Så det er vores livschi, men det er også moderen til vores immunforsvar. Og jeg fortalte om de røde og de hvide blodceller og stamcellerne, og de bliver alle sammen uddannet og udklækket i knoglemarven. Og den største knoglemarven er hofteskålen. De kontrolleres af nyrerne, så det man kalder pelvis, eller sacrum. Bækkenet og hofteskålene. Der er en masse rød knoglemarv, og det uddanner de her røde blodlegemer, der bærer ilten, og de hvide blodceller, som er en del af vores immunforsvar. Og stamcellerne, som er dem, som reparerer ting, som går i stykker, som genbygger vores gendanner kroppen. Og det er det, man har forsket omkring, at man faktisk ud fra bare hud eller nogle ting kan gendanne en kæbeknogle eller noget i kroppen, der er gået i stykker, som man også bruger til som en form for immunterapi. Så det at styrke nyere energien og styrke knoglemarven og hoften her. Så en svækkelse af hoften, det er også en svækkelse af nyere energien. De to ting hænger sammen. Så det er en rigtig god grund til at arbejde med sådan nyere energi. Fordi det er ligesom grundlaget for vores velbefindende. Det er også den energi, vi arbejder med i qigong. Så når vi arbejder med nye energi, så er det den, vi primært lader op, og som vi primært stimulerer hele tiden. Men den her øvelse her, den er meget, meget enkel. Den handler om to ting. Det handler om at varme nyrerne op. Det handler om at sige lyden. Og det gør man ved at folde hænderne her foran, og så sætte sig sådan her, og så siger man, lyden, nyrenes lyd er T-J-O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 -
ligesom en vind, der blæser. Og så krummer man ryggen, og så man lige mærker bare, at det her, det strammer det her stykke hernede. Og det forstærkes ved, at man bøjer nakken op og kigger lige ud. Og så sidder man her. Så vi starter lige med at varme op, så vi samler energi ud i håndfladerne. Og så fornemmer vi lige den her lette summende energi i håndfladerne. Og vi kan mærke, at det sådan piker sig. Samler med hænderne foran brystet og klapper. Og varmer hænderne op. Og så skal vi give nyrerne varme. Så I skal rykke frem på stolen, sådan at I kan komme til at lægge hænderne på nyrerne. Så lægger I hænderne på og retter fokus på håndfladerne. Og mærker den her varme, der trænger ind i nyrerne. Det gør vi af flere omgange. Varmer nyrerne op, flytter øjnene ned i nyrerne, kigger ind i nyrerne 21 gange fra side til side. Rent fysisk flytter øjnene, prøver at fornemme, at den her kulde fortrænges. Jo mere kulde der fortrænges, jo mere frygter eller flygter vores angst, vores frygt, traumer, den her nervøsitet for, at vi kan betale vores husleje og vores eksistens her på jorden. Jo varmere der er i nyrerne, jo mindre plads er der til frygt. Så langsomt
skaber mere og mere varme. Kigger i nyrerne. Måske oplever du sådan lidt stive og chokerede. Så send den her lidt beroligende varme til dem. Det skal nok gå. Så slipper du hænderne. Så du bare bevæger nyrerne lidt. Og bare slipper al den her frygt, angst, trauma. Al den her frygt for, om tingene nu går godt. Om vi overlever. Så tager vi og strækker nyrerne, så vi laver en bevægelse, samler benene og lægger hænderne foran, lægger fra dig ude op, så tager de benene. Og puster ud og virkelig tømmer, så du mærker det her stræk nede i omkring nyrerne. Så hænderne op igen. Og lige mærker det her stræk nede i læben. Forsigtig, hvis du har noget med lænden, at du prøver at kigge noget. Så tager vi lige, og tager ud. Varmer hænderne igen. Det er nok lidt. Varmer nyrerne. Dybere ind, ligesom om at du før havde fat i overfladen. Nu kommer du dybere og dybere ind, så at det fravær eller sådan noget en rød bøf til at blive medium. Kigger højre til venstre. Det ene nye, den. Mm. 21 gange. Og se om der er nogen, der rester af noget gammel frygt. Noget eksistensangst. Slipper du. Og lige lander i dig selv igen. Fornemmer det her område nede i nyrerne. Slipper. Tror på det. At det forsvinder. Tror på det. Du kan give slip på det. Giv det tilbage til moder jorden. Fylder dig med guld og næring og healing fra jorden. Der trækker op. Ligesom omfavner og giver næring til nyrerne. Så det bliver fyldt af det her lys. Så laver du lige strækket. Tag en dyb indånding. Og puster ud. Og siger slipper det sidste, ligesom at bare den her lille bevægelse, det gør, at du ligesom en våd hund, der ryster sig, kan ryste de sidste rester af frygt og eksistensangst af, eller mangel på vitalitet. Så tager vi lige varme håndfladerne igen.
deres de varme indlæg og har den her blå aura. Kigger 21 gange ind i nyheden. Fornemmer den her berolige tilstand, der er kommet. Den her lidt afslappede stemning. Slipper hænderne. Og lige mærker det sidste. Slipper det sidste. Fylder nyrerne med den her kærlighed. Guld. Laver det sidste. Det sidste lyd. Tager en dyb indånding. Skønne stemning, natur, blomst, ernæring. Du vil mærke, hvordan at nyrerne har fået ekstra liv, og de er så blevet kraft.